Kalenderven og tag. Det er ham, der vinder ugens dag. Han er ikke større end en tog. Derfor må han gå med stylter på. Når den mørke midnatsklokke kimer over dagens grå og brugte timer, vandrer taget i den mørke nat med en lygte i sin lille hat. Han kan komme gennem alle sprækker, gennem nøglehuller, hvor det trækker, op og ned i sorte skovens træer, og igennem låst og lukket dør, op og ned i sorte skovens træer, og igennem låst og lukket dør. Han vendte blad på hver kalender, så man ser, at vi trods far derhjemme har en dag, der hører til i dag. Og kender du kalenderven og tager? Det er ham, der vender ugens dag. Han er ikke større end en tog, derfor må han gå med stylter på. Han er ikke større end en tog, derfor må han gå med stylter på. Han er ikke større end en tog, derfor må han gå med stylter